er fair nok, hvis hun er lidt mere frisk i dag. Nu havde vi hende helt dårlig. Ja. Hvis der er noget der, hun synes er lidt farligt, eller som hun synes, hun lige skal kigge på, så lad hende kigge. Stop hende op og lad hende kigge. Ja. Så det bliver afmystificeret. Og så, når du synes, at nu har hun den, nu slapper hun af, så tager du hun bare ud til volden igen. Men hellere hun bare får det kigget af, og så er det det. End at hun hele tiden lige skal spænde lidt op derhenne. Og det er jo, fordi jeg har flyttet nogle ting. Ja, det er ikke som det plejer. Og hvis hun har behov for at kigge igen derhen, så lader hun bare det. Fra da vi begyndte på bid til nu, synes jeg, der er sket meget. Jeg synes, hun er blevet meget mere styrbar med bid. Altså med finere signaler. Lige da hun fik bid i munden, det skulle hun selvfølgelig også lære, der kæmpede hun imod det, sådan, eller drejede imod det hele tiden. Det er der langt imellem nu, at hun gør det så meget. Så det har vi fået indlært meget godt. Og hvad med styrbarheden og... Jamen det er det. Altså styrbarheden synes jeg er blevet bedre, og Hvad med balancen? balancen synes jeg også er blevet bedre. Det er både hest og rytter, vi behøver ikke have så meget fart på rundt i hjørnet. Hej smukke. Skal vi også spørge dig? Og hun er blevet meget lydhør over for mit åndedræt. Nogle gange, når jeg kommer til at ånde ud, bare ved, hvor jeg ikke har tænkt mig at stoppe den, så sætter hun farten helt ned i trav. Okay. Eller hvis jeg begynder at sige noget, så er det som om, så hun er meget, hun hører efter. Ja. Hun vil gerne. Eller hun forsøger at gøre det, vi vil have hende til. Ja. Hvad med dit arbejde på ryggen af hende? Er det blevet sjovere, nemmere? Det er ikke blevet nemmere, det er skidesvært. Der er simpelthen så mange ting, man er opmærksom på hele tiden. Benene og hænderne og sædet. Men det gør det også bare endnu mere spændende, fordi der er så mange ting at tage fat i. Hvad har den største forskel været indtil videre for den ridning, du lavede før, og det, der er nu? At det ikke er så tilfældigt mere. At vi skiller tingene ad. Og at jeg får en bedre forståelse for, hvorfor det er, man gør, som man gør. Og hvad de forskellige øvelser skal bruges til. En ting ad gangen, og så sætte det sammen. Det synes jeg er rigtig sjovt. Godt, kan du ikke lige fortælle mig, hvad du laver for en øvelse, og hvad du får ud af den? Jeg er ved at lave styreøvelser. Jeg prøver ved i kløver. Og ser, hvor styrbar hun er. Jo. Og er der nogle bestemte tøjleføringer, du bruger? Gør du? Ja.
Yes. Godt, så prøv at skifte volden, Barbara. Rigtig fint. Hun er blevet så flink til at skille de forben ad. Hvad synes du om hendes tempo? Jeg synes, det er lidt sløvt. Men jeg tror, det er fordi, at jeg lige har kigget hende 2 gange heroppe. Hver gang jeg bare gør det lidt, så får hun altså færdig. Kan du huske, hvordan man tæller skridttakten? Er det en totaktet? Er det en totaktet eller en firetaktet? Jo, det er så. Du havde den rigtige rytme, men du skulle have talt dobbelt så hurtigt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Prøv at se, om du kan finde den rytme. Nej, bare se, om du kan finde rytmen først. Prøv at tælle hendes rytme. Og du må gerne tælle højt. Det skal passe med, sådan så 1 og 3 falder på bagbenene. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kan du mærke det? 1, 3, 1, 3, 1, 3. Prøv bare at starte med at tælle det. 1, 3, 1, 3. Flot. Og bare bliv ved. Hov. Prøv at finde 1, 3 igen. Godt. Fordi hvis du gerne vil have mere tempo på, så er det ret vigtigt, at du kan finde takten, så du kan begynde at arbejde med at få et jævnt højere tempo. Højere tempo. Hvis du ikke kan finde den langsomme takt, så har du svært ved at støtte hende i den hurtige takt. Så prøv at se, om du kan få hende til at gå rundt i kløver i jævn takt, hvor du hele tiden har den samme rytme. Så du tæller 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3. Godt. Og støt hende gerne, hvis du føler, at du ikke følges med hende. Så prøv at drive lidt på hende, så du får den rigtige takt. Godt. Det passer rimeligt.
Ja, og du skal blive ved med at holde tøjlen åben, indtil du får den åbning, du leder efter. Hvad var det, jeg skulle sige? Der skulle du bremse venstre forben. Ja. Og grunden til, at du skal sige det, det er jo for, at det bliver nemmere for dig at huske. Åbner jeg ved? Ja, præcis. Og det var rigtig fint ventet der, til du fik den. Jeg bremser jeg venstre forben. Gjorde du også det? Gjorde det ikke? Hvordan mærkes det i forhold til den anden? Ja. Smukt. Du prøvede i hvert fald, ja. Godt. Flot, og du blev over på den rigtige side med den anden hånd. Super. Godt, du må gerne lige prøve at skifte volden, og så lave samme øvelse den anden vej rundt. Og så er det jo så naturligvis højre forben i stedet for. Hvordan fungerer det for dig, det her? Det bliver lidt mere tydeligt for dig, ikke? Jeg havde lige lidt svært ved at se det, men jeg tror det faktisk. Ej, det der, det var ikke et brems. Ja. Sørg for, at det er en åbning og ikke et tilbagetræk. Nej, det gjorde du ikke. Der åbner du, og det åbne, ja. Ja. Prøv at tænke på, at din højre hånd skal hen mod din højre hofte, når du bremser. Så skal du huske at sidde helt lige i sædet, eller i sadlen. Jeg ved godt, der er meget at tænke på lige nu. Det der, det var et åbne, var det ikke? Og så lige træk vejret helt ned i maven. Ja. Sådan der. Ja, det er hun. Højre hånd til højre hofte. Åbne. Godt. Fint. Og åbne. Højre hånd til højre hofte. Ja, super. Lad du hende bare lige strække halsen et par runder.
Godt, og tænk på, at du skal være helt lige og rolig i sadlen. Og lad hende få alt det tøjle, hun har brug for. Godt, og når du synes, du har fået en god trav, så stopper du hende. Jamen, der var hingstemænder lige der. Hvad for en rytme er din trav? Nej, fordi det var hvad? Det var den anden. Ja. Hvad hedder det så? Det har vi ikke øvet, Pauli. Prøv at sætte hende i gang igen og se, om du kan gætte det. Nej. Trav er en 2-takter. Så du tæller hvad? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg er ikke musisk. Hvis den er 2-taktet, hvad tror du så, du tæller, hvis skridten det er en 4-taktet? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja. Start med at finde bagbenene. Start med at finde bagbenene. 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Giv hende en lille klem, hvis hun går i stå for dig. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Godt. Du er rigtig fint rettet ind der. Godt. Men ved du hvad? Du skal øve dig på at finde henholdsvis skridttakten og travtakten. Ja. Til næste gang. Og så skal du begynde at arbejde med overgangene. Og endnu mere af det der med at sige højt for dig selv, det her med, at nu bremser jeg forbenet, og nu åbner jeg forbenet. Ja. Så du bliver mere bevidst om din tøjleføring. Ja. Og hvad for nogle tøjler, og hvad du bruger de forskellige redskaber til, så det ikke bliver så vilkårligt. Og ellers så synes jeg, at det går rigtig, rigtig godt.